Hej. I dag der skal vi prøve at spille noget Minecraft. Det er nemlig første gang, jeg skal spille noget Minecraft. For jer. Skrev den ikke. Nå. Men her sidder jeg med lidt gyldemål. Først det der smager også med. Som jeg ser, så har jeg lavet gar-videoer, og jeg har også lavet min første Minecraft-video, og jeg har også lavet CSGO-videoer, og CSGO-videoen glemmer vi nok til skælden. For jeg har også skole, der skal passe, så bliver det lidt svært. Begge veje. Kan jeg godt lige se det? Ej, den kan bare smager bare så godt. Det er så lang tid for den at loade. What? Hvorfor spawner jeg en Mio? Nej. En jungle. Nej, hedder jungler. Help me. Hedder jungler. Ja. Ej, det der ord, det var jungle. Jungle. Dejligt. For ligger den så meget. Ej, undskyld, den ligger rigtig meget på videoen, tror jeg. Den ligger i hvert fald her, når jeg spiller. Ej, det her. Den bliver ikke til noget, den der. Ja, så prøver jeg lige en med det her mærkeligt. Jo. Så gør vi sådan her, og bare sådan her. Så ser vi, går det bedre den her gang. Skal det bare. Skal det bare gå bedre. Skal det gå meget bedre. Det var det. Vi er nødt til at bevæge meget. Så ligger den nemlig ikke. Når jeg bevæger mig så meget, så holder den op med at ligge. Og det er at verden ligger, så der er ikke noget, jeg skal hugge træ. Så man se, ligger, når jeg hugger træ. Skal vi bare sætte træ. Så har jeg meget træ, eller ikke ret meget træ, men har jeg næsten noget. Nej. Nej, jeg mister min træ.
godt. Fik det igen. Så skal vi bare sætte ordentligt på og bare få det perfekt til. Vi starter med et ret stort hus. Også på kaniner. Nå, en vild kanin. Hissig kanin. Hvorfor er kaninen så hissig? Jeg er ikke engang sikker på, at det er en kanin. Det kan godt være, den har. Jeg tror kraftigt, det er en kanin. Så fik vi noget andet. Jeg skulle ikke helt, hvad det er her. Jeg skal i hvert fald ikke have det. Jeg mener egentlig at dræbe dem, hvis man ikke gider have det, den giver. Jeg forstår ikke helt, hvorfor jeg skulle dræbe den. Så havde jeg åbenbart lyst til åbenbart. Lidt mærkeligt, synes jeg. Sådan er det. Går i gang med at bygge huset. Huset. Kræfter måske finde et sted, man kan bygge hus. Der er ikke noget sted her, der er fladt. Lidt stort nok til at lave et hus. Det er fladt, så det er der faktisk her. Kigger lige hvor det sker. Sådan. Okay. Sådan. Sådan. Den der. Sådan. Det er et ret lille område. Men det er så bedre end ingenting. 3 stykker lige præcis nok. Kom nu se, jeg kan få en økse af det her. Jo. Piu, piu, piu. Sådan. Sådan. Væk. Det kommer her nu. Sådan. Sådan, der var nok. Så har vi også lige mixet. Det var godt. Så er vi kommet i gang. Sådan. Der. Skal vi have lidt mere træ. Det her er godt nok. Nej, vi skal have mere træ. Sådan. Ja, det er bare godt. Den. Det her 3 ting er nok lige skal over med lidt tid. Og jeg ikke med at kan overleve det i specielt lang tid, men det er dårligt.
Sådan. Damn. Så vil jeg starte med huset. Skal vi lave til? Så skal jeg hente stræk igen. Hvorfor skal der hele tiden stræk til arbejde? Hvis det fandt jeg det et fladt sted, det skulle bare lige få nogle træer, så blev fedt nok. Eller kun et træ. Det kan godt være, der bliver meget stille nogle gange, men det er fordi vores biler hele tiden skal sige snakke og højt. I dag der skal jeg spille, og jeg sidder hver weekend og bare hele tiden snakker. Men for sådan er det bare. Det er ret svært at blive vidne til hele tiden. Ja, men det skal også være noget træ her. Ej, bare. Træstræ, det er faktisk perfekt for det vores kister. Så ice cream, ja. Hvad var det nu? Der. Det er lidt mærkeligt, der er sådan lidt jern på, fordi på den jeg brugt jern til den der, se, jern. Det synes jeg faktisk er lidt mærkeligt lavet på noget. Se på kisten, så på det første jern i den. Men så er det kraftigt om også hver Minecraft. Hvis det var sådan. Der skal mere. Jeg tror bare vi siger bye bye.